Jamen det, jeg har fået at læse bogen, det er viden, der er meget let tilgængelig. Jeg synes, det var meget let at læse, og det er noget, man altså, har brug for, når man er på barsel og har en lille baby, og man ikke lige har sådan en masse tid til at sætte sig ind i alt muligt, men jeg synes, det var meget let at læse. Man kan også læse en afsnit af gangen, og sådan stadigvæk få rigtig meget input. Og så altså, synes jeg, det er en god kombination af evidens og sådan praktisk, sådan gør du-agtigt. Hele det her i forhold til, hvad siger SST, og hvad kan netværket sige, hvad kan sundhedsplejersken sige, hvordan kan du så fortælle om baby weaning på en god måde, og hvorfor kan det her være en rigtig metode for jer, men også det her, hvorfor er metoden måske ikke det rigtige, hvis man nu har et barn, der måske har nogle vanskelige udfordringer, eller måske meget for tidligt født, hvad kan man så have i minden. Så det synes jeg var rigtig fint.